AI anti-irritation. Det, det er den lage og purpurpile ekstrakt. Jeg bruger den til former for irritationer i huden som eksem psoriasis og, og lignende. Faktisk er det nemt at sige, at, at hvis du har et problem med din hud, som vis hjælpes, hvis du rejser sydpå, eller bader i det døde hav, ja, så er det denne her, du skal have fat i. Jeg tager det døde hav. Hjem til dig. Og den er rimelig nem at bruge af det i hovedbunden, vil jeg almindeligvis uh, hælde i i hovedbunden og sove med, skylle ud dagen efter og gøre det her tre nætter i træk. Og derefter tror jeg nok, at jeg vil prøve at se, om jeg kunne snyde helten i min shampoo, helten i min conditioner. Så hver gang jeg vasker hår, vil jeg helt automatisk få den på. Prøv dig frem. Måske skal du have det lidt i hovedbunden mellem shampoo og conditioning. Er det på kroppen, vil jeg gøre lidt det samme. Kom den på et stykke stof, eller måske et stykke tøj, og kom den på huden. Om du skyller den af bagefter eller ej, så skal du opleve selv, hvad der virker for dig. Og så er det et godt, tygt lag repair ongen på. Og igen, snyd. Kom den i din lotion, kom den i din, din body wash, så du får det på huden hele tiden, så ofte som muligt. Bruger du den til børn, så det er det en rigtig god idé at blande den op med vand. 50-50, så den sviger lidt mindre. Ja, den lugter. Ja, den sviger. Ja, den brænder. Ja, den virker.